De lytter til et indslag produceret af den Danske Forening. Danmarks Naturfredningsforening foreslår, at staten hvert år afsætter 300 millioner kroner for at imødegå udenlandske opkøb af danske skov- og naturområder. Hvad er det, man hørte her på Danmarks Radio 6.8.1991? Mit navn er Ole Hasselbalg, og jeg vil fortælle dem lidt om, hvad der foregår bag kulisserne på det område, som har at gøre med bevarelse af dansk jord på danske hænder. For ikke længe siden, der udtalte juraprofessoren Erik Verlauf til den danske foreningsblad Danskeren følgende, citat: "Risikoen er, at man lusker disse køb igennem. Jeg ser egentlig hellere en EF-sag til afklaring af retstilstanden, men min vurdering er i øvrigt, at som tiden går, og myndighederne ser gennem fingre med danskernes køb af sommerhus til rent udlejningsformål, bliver udsigten til, at EF-domstolen vil acceptere sommerhusreglen mindre." Ja, vi troede også, at vores sommerhus var sikret mod udenlandsk opkøb, men sådan er det slet ikke. Men hvad er problemstillingen bag disse sommerhussalg? Jeg prøver at tale med en ejendomsmægler i sommerlandet. Det drejer sig om Poul Olesen fra sommerøen Fur. Jo, det er Danmarks smukkeste natur. Hvor mange turister er der her på Fur om året, vil du tro? Det har jeg ikke nøjagtigt tal på, men der er 350 sommerhuse og 100 ubebyggede grunde. Og dernæst er der jo også en del af de ældre huse, som anvendes til fritidshuse. Ja. Hvordan gæsterne, der kommer her, er det danskere eller udlændinge? Eller det er jo danskere ejere, og naturligvis også udlændinge, som lejer husene. Hvor mange udlændinge kommer der, vil du skønne? Det kan jeg jo ikke eksakt, der ikke har med udlejning sige, men jeg vil jo tro, omkring en fjerdedel af husene udlejes. Nå. Hvilke nationaliteter udlejes de til? Hvad er det for mennesker, der kommer? Det er jo hovedsageligt tyskere. Dernæst er der begyndt at komme mange norske statsborgere, svenskere. Der kommer også en del hollændere. Nå. Hvorfor er tyskerne så glade for at komme her? Ja, det må jeg tilstå. Det kan jeg sådan ikke svare helt præcis på. Men det er jo nok hovedsageligt naturen og den friske Limfjord, som de sætter pris på. Ja. Poul Olsen, jeg ved, at du har under tiden fået forespørgsler fra tyskere, om de ikke kunne få lov til at købe de sommerhuse. Vi har jævnligt forespørgsler om køb af sommerhuse fra tyskere. Det har vi hver år. Og jeg er nødsaget til at spørge dem efter, om de har en tilladelse i Justitsministeriet, for ellers har de ingen mulighed for at erhverve dem. Og det har de som regel ikke. Dernæst vil de så selvfølgelig gerne vide, hvad husene koster, og de får jo så en pris på et hus. Og så står de ligesom og afventer for at få at vide, om det nu er D-mark. Når jeg så fortæller dem, at det er danske kroner, så synes de, det er meget billigt. Det vil sige, at de ville købe det til samme pris i D-mark, som de nu sælges til danskere på det kroner. Kunne man godt forestille sig. Poul Olsen, så vil jeg stille dig det spørgsmål. Hvis de nu kunne sælges til det samme beløb i D-mark, tror du så, der var nogle danskere, der kunne købe dem? Det tror jeg ikke vil blive ret mange danskere, der kunne købe sommerhuse. Det vil jo sige, at vores efterkommere bliver afskåret for at købe danske sommerhuse. Hvis det var tilfældet? Ja. Er der nogen risiko, tror du, for at man ændrer i de nuværende regler, jo som formelt set hindrer tyskerne i at købe sådanne huse? Det er jo noget spørgsmål, man må rette videre til politikerne. Men hvis det er således, at det er rigtigt, at der kommer en traktatfæstelse på, at der ikke kan købes, så synes jeg, det vil være en god idé. Som det kører i øjeblikket, så kan vi jo forvente, at der kommer en retssag nede ved EF-domstolen. Og der er jo der i hvert fald flere, som siger, at den vil give tyskerne medhold. Hvad er begrundelsen for, at de skulle få medhold i den? Ja, det er jo nok noget med hensyn til Rom-traktaten og andre ting. Og det er vel det åbne EF, det fri marked i 92, som man taler om.
Så længe vi ikke har traktatfæstnet den ordning, vi har nu, så er der altså lidt af en risiko, vi løber for, at forholdene bliver ændret. Ja. Nu har tyskerne jo fået det gamle Østtyskland at boldre sig i. Tror du ikke, det vil lette trykket på de danske ferieområder? Hvordan har det været i år? Er der blevet færre tyskere heroppe i år? Nej, det er der ikke. Der kommer stadigvæk mange tyskere som lejere, og der er også stadigvæk mange forespørgsler om køb af hus. Er der eksempler på, at udlændinge faktisk har købt huse op på Olsen? Nej, det er det ikke. Hvordan betingelsen er jo, at de har fast bopæl i Danmark i 5 år. Og det kan de ikke opfylde? Det kan de jo ikke opfylde, undtagen at de har fået deres uddannelse heroppe, eller de har haft arbejde heroppe i 5 år. Hvad nu, hvis de laver en erhvervsvirksomhed, Poul Olsen? Kan de så ikke købe det? Det kan jeg ikke svare dig på. Så godt har jeg ikke sat mig ind i det. Hvis man nu laver nu laver vi en virksomhed her i Danmark, kan man så ikke købe det på den måde? Det er muligt. Men det må jeg ikke. Det har jeg ikke sat mig ind i. Altså muligheden for at leje et hus med en tinglyst lejekontrakt kan jo ikke lade sig gøre. Det har jo været forsøgt. Og den, som visse blade har skrevet om med stråmanden, den er heller ikke blevet praktiseret. Jeg kender den ikke. Det kan ikke lade sig gøre. Nej, det er jo også risikabelt at have en stråmand, som måske pludselig får andre tanker. Det er noget, man snakker om, og det sker også, at tyskerne spørger efter, om man ikke kender nogen sådan ordninger, så det kan omgås. Jeg kender dem ikke, og jeg vil heller ikke være med til det. Nej, det vil du ikke medvirke til. Nej. Hvad er holdningen heroppe hos den lokale befolkning? Vil de gerne sælge, eller vil de ikke sælge? Det vil vel altid være således, at den sælger vil sælge til den, der giver mest. Det vil sige, at dem, der har nogle gode, attraktive huse, de vil måske godt. Hvad bortset fra dem, som ejer husene? Hvad er så den lokale befolknings opfattelse af denne problemstilling? Ja, den vil jo nok være noget forskelligt. Der er jo dem, som mener, at de skulle have lov til, fordi med den begrundelse, at når vi kan købe i Spanien og Frankrig, så skal de også have lov til at købe heroppe. Men jeg er i hvert fald ikke enig i det synspunkt. Nej, problemet er, som du siger, fordi vi er et meget mindre land i forhold til denne meget store nabo, og det vil give så mange konsekvenser, som jeg ikke kan overskue. Der kan være hele spørgsmål om de kan få lov til at flage med tysk flag, når det er en tysk ejendom. Det vil måske ikke være så populært. Det vil i hvert fald ikke være populært her i mit hus der. Nej, jeg kan jo også sige, at professor Erik Værlav fra Aalborg Universitetscenter har jo udtalt, at det er meget ubetryggende, det der kører for øjeblikket. Ja. Blandt andet fordi der rent faktisk finder en forskelsbehandling sted i forhold til andre EF-borgere i kraft af, at danskere jo kan købe disse investeringssommerhuse og bare leje dem ud. Normalt kan man slet ikke få lov til efter reglerne formelt jo at købe huse kun til udlejning. Det kan ikke lade sig gøre. Det skal man have en særlig tilladelse til også. Og han mener altså, at det er en måde at undergrave det her på. Ja, Poul Olsen, jeg tror, vores tid er ved at løbe ud, men jeg vil da sige tak, fordi du lige gav et lille indblik i, hvordan det ser ud i sommerlandet, set fra en ejendomsmæglers synsvinkel. Jeg er da glad for at høre, at en ejendomsmægler ikke vil sælge under, eller medvirke til salg under hvilket som helst omstændigheder herunder på bekostning af vores kommende generationer. Tak for denne gang. Ja, tak for besøget.